der længe så ud til at blive matchvinder, men ikke blev det i sidste ende. Søren, hvad er din fornemmelse her efter aftens opgør? Jeg synes vi kommer lidt skidt fra start. Har ikke lige den bedste første periode. Får egentlig vendt det her til sidst, og så får de lidt et irriterende kontramål der med et par minutter igen. Så ja, det er, hvad det er. Men jeg synes, vi skulle have haft mere ud af det i dag. Ja, hvad siger du til den her start, I har fået på sæsonen? Det er to tætte kampe, men som altså ikke er faldet ud til jeres fordel. Det er jo sådan, det er en gang imellem. Jeg synes egentlig, vi finder noget okay spil her til sidst. Ja, de så får en til sidst, det er ærgerligt, det er ikke godt nok, men som sagt, jeg synes egentlig, vi finder lidt mere spil i dag, så det er, hvad det er. Vi må vinde næste kamp. Og Søren, I fik jo masser af ros for i sidste sæson at lave masser af mål. Fik også lidt ris for, at der gik lidt rigeligt ind. Er det et nyt Esbjerg-mandskab, vi skal vende os til i år med, ikke? Som så mange målscorer og mål? Det er ikke det svært at sige. Jeg synes egentlig, vi har et godt offensivt mandskab igen i år. Jeg synes egentlig også, vi har chancerne. Vi får bare ikke prikket den ind, så... Jeg tror nu nok på, at vi nok skal lave nogle kasser fremad, når vi kommer lidt længere hen. Men det er bare ikke lige faldet vores vej her til at starte med. Så sådan det. Tak for ordene her, Søren Nielsen. Selv tak.